Jeg har noget, hvis det er. Okay, kom. Jeg vil gerne høre din mening om det. Ja? Okay, jeg har egentlig vidst lidt tid, hvordan den ser ud. Nu kender vi prisen. PlayStation 5? Ja. Hvad, 3.500? Mm-hmm. For ikke sagde 7.000. Ja. Altså, prisen var under mine forventninger. Jeg var selv bange for, at vi tænkte sådan mindst 5.000. Det var også det, jeg tænkte. Også fordi folk sagde, åh, hyper den op til at være nærmest vildere end en PC og sådan noget. Men fair play til både, jeg vil også give Microsoft credit for deres Xbox. Mm. Ligger i nogenlunde samme pris, er jeg ret sikker på. Ja. Og så ja, PlayStation 5 med Sony. Også en god pris. Ja. Noget, du skal have. Ja, selvfølgelig. Med det samme. Så det der er jeg i tvivl om. Fordi jeg gad godt have den med det samme. Ja. Men vi snakker også, hvad det er en måned? Nej, et par måneder til den kommer. Det er november. Ja, det er 2 måneder. Er det sådan lidt? Er det hurtigt, den kommer? Jamen det er det. Og det ved ikke, om jeg er klar på. Men så skal det her podcast bang med. Ja, det håber jeg. Så skud til alle jer, der hjælper med at få en PlayStation 5. Ja, yeah, true. Muligt. Jeg overvejede virkelig at forbestille den dog. Fordi jeg kan godt lægge pengene til den. Det er ikke så meget det. Det er mere om de penge, jeg har, skal jeg gå til den. Eller om jeg måske skulle lige gøre det kølle med budget først. Ja, det er jo ikke nødvendigvis en nødvendig ting at have, kan man sige. Det er ikke det, jeg føler. Men nu vil jeg så også sige, hvis vi kigger tilbage på PlayStation 4, da den udkom. Den udkom i 2014, kan jeg huske. Ja. Der lavede jeg nemlig YouTube-videoer. Ja, jeg er en gammel mand, når det kommer til YouTube. Jeg var faktisk veteranen blandt os i Discord. Hvornår lavede Pointy hans fodboldvideoer? Jamen, så kan vi jo gå langt tilbage. Den taler jeg ikke med. Jeg taler sådan FIFA. Nå, okay. Der var du den første. Fordi det der var rigtigt. Vi helt tilbage til... Jeg lavede så lidt 13, men det var ikke på... Jeg tror, jeg lavede én FIFA-video på Krause FIFA. Ellers så lavede jeg sådan rigtig på FIFA 14 af. Ja, okay. Og der kan jeg nemlig huske, at jeg var en af dem, der ikke skiftede til PlayStation 4 med det samme. Nå. Alle andre fik Quake, Armin, you name it, Lex Gaming skud eller ikke. Alle dem. Okay, hey, lad være med... Nej, Lex Gaming, I'm sorry, lad være med at kolde mig ud. Der har du gjort det en gang før. Okay. Men ja, der var jeg nemlig en af dem, der ikke fik det. Og det var folk meget utilfredse med i mit kommentarfelt. Rigtig utilfredse. Fordi alle var sådan, alle spiller bare next gen. Og så sådan lød alle mine subscribers dengang. Yeah. Nu lød de sådan her. Men jeg købte først en PlayStation 4. Jeg tror det var et halvandet år efter. Oh, wow. Cirka, ja, med den noget kom. Det var sådan, jeg tror vi snakker slut. Jeg tror det er to år efter faktisk. 2 år? Ja. Oh, wow. Jeg var virkelig sen ud. Og det var folk virkelig tilfreds med. Det var også irriterende, fordi jeg kunne ikke collabe med folk, fordi alle havde next gen. Ja, selvfølgelig. Ja. Og jeg havde PlayStation 3 stadigvæk. Så jeg har sådan, at jeg er sgu lidt bange for, hvis man ikke er hurtigt ud, at folk ville være med at se ens video. Men jeg tror bare, forskellen fra 3 til 4 var så giga i forhold til forskellen fra 4 til 5. Jeg tror ikke, der er så stor forskel. Det kan du godt have ret i. Ja, det har jeg en idé om. Så tror jeg bare, den havde været dyrere. Den er jo også forholdsvis dyr i forhold til. Jamen endnu dyrere. Ja, Ja, jeg ved det ikke. Jeg glæder mig, og jeg skal da selvfølgelig også have den med det samme. På den ene eller anden måde, så skal jeg have den med det samme. Ja, det er rigtigt. Så det glæder mig til. Og ja, jeg håber da selvfølgelig også, at 2021, vi kan se et GTA nyt, eller mærket. Ja. Med sådan, hvor du tænker, at det der det er et PlayStation 5-spil, når du kigger på det. Ja, enig. Jeg ved ikke, om FIFA kommer til at blive påvirket, specielt med altså, det nye FIFA, der udkommer. Jeg ved, for det kom. Jeg ved ikke, om det kommer med det samme. Det har jeg faktisk i tvivl om. Det ved jeg ikke. Fordi det har jeg også hørt mixed ting om. Jeg har både hørt, at de venter, men også, at det kommer med det samme. Jeg ved ikke, hvad jeg skal tro på. Hvis der er nogen af jer, der har en official source på det, så må I meget gerne fortælle, fordi jeg altså, aner fordi, det. Altså, EA, det handler om penge for dem. Ja. Så julegaver vil det jo være oplagt, at det i hvert fald skal være ude til den tid, så forældre kan give deres børn FIFA. Ja, men jeg tænker også, at, og så videre, julegave. At 100p, at så laver de en udgivelse, at sjovt nok er det normale FIFA til oktober, og så går der maks. 1 eller 2 måneder. Og så fyrer de nyttet ud. Ja. Så kan de max. Jamen det er godt, man skal også bare se det fra den anden side, at hvis de udgiver det for tidligt, så er der sikkert rigtig, rigtig mange, der venter, og slet ikke køber det på PlayStation 4. Ja. Men der er vist noget med, hvis du køber en eller bestemt edition, så får du det med videre på 5'eren. Virkelig? Tror jeg. Jeg er ret sikker, hvis du køber Ultimate Edition digitalt, så kommer den videre automatisk. Det vil jeg rate. Jeg tror, det er rate. Sådan, og jeg er også ret sikker på, at det er sådan med NBA, som er 2K. Ah. Så jeg tænker, der er mange, der gør det. Men det finder ud af løbende. Ja. Det er jo ikke så vigtigt lige nu med PlayStation 5. Jeg synes bare, det var en fed detalje.